Tak til Thomas for den præsentation. Jeg sad lidt i tvivl om, hvor mange år det er siden, jeg har opdateret min forskningsprofil, så det var godt, at den var sådan nogenlunde opdateret. Jeg vil sige tak for invitationen til at komme og holde oplæg her. Thomas har allerede sagt lidt om, hvem jeg er. Jeg er ansat som region på Aalborg Universitet, og min forskningsområde det er primært sociale medier, og det man måske kunne kalde digital ungdomskultur. Jeg er meget interesseret i børn og unges brug af de her ting i fritiden, hvad de får ud af at bruge sociale medier som en del af deres hverdag. Og man kan jo sige, at børn og unge de i høj grad lever med sociale medier i dag. De to ting, jeg primært vil basere min tid her i dag på, er en PhD-afhandling, som har handlet om børn og unges de 12-18-åriges brug af en række sociale netværkssider, primært Facebook og Arto. Og faktisk så går min forskningsinteresse helt tilbage, altså jeg har fulgt det her felt helt tilbage fra 2005, hvor måske I kan huske, at den sociale netværksside Arto var meget populær i Danmark. Vi snakker, at det var 85% af alle 12-18-årige, der havde en profil på den hjemmeside. Så jeg har egentlig fulgt feltet og fulgt den udvikling, der har været i alle de år. Også den massevandring, der lige pludselig skete fra Arto til Facebook, sådan i 2008-2009, for de her unges vedkommende, vil jeg sige. Så det har været rigtig interessant at følge med i, hvordan unge de hele tiden bevæger sig nye steder hen på nettet. Min seneste interesse er at følge unges, det man kunne kalde unges hverdagsknudren på Twitter. Der er ikke så mange unge, der bruger Twitter i Danmark, men dem, der gør, de bruger det til gengæld meget, og dem har jeg fulgt de seneste par år. Så jeg har sådan en del forskellige ting at basere mit oplæg på. Jeg vil især prøve at besvare 4 spørgsmål, som jeg tænker er relevant for jer. Altså, først og fremmest helt overordnet, hvorfor er det, børn og unge bruger sociale netværksider? Nu har Thomas allerede kommet nogle glimrende forklaringer på det. Jeg prøver at komme lidt mere i dybden med nogle af tingene, men jeg har godt afsløret med det samme, at det er for at kommunikere med en skole, der bruger de her sociale medier. Så skulle prøve at se på, hvordan passer I så ind i det her billede. Jeg vil især prøve at fokusere på, hvordan børn og unge praktiserer venskab. Og nu kalder jeg det praktisere, fordi der egentlig er tale om nogle hverdagshandlinger, som er så indlejret, de er så habituelle, at det er noget, børn og unge gør helt uden at tænke over det. Så på den måde har de sociale medier en stor plads i børn og unges venskabskonstruktion. Og hvad betyder det så for deres identitet, skal vi også se på. Og så vil jeg prøve at slutte af med nogle tanker, og det er jo ikke her, jeg er ekspert i forhold til den markedsføring over for børn og unge. Der er I nok mere eksperterne, men jeg kan jo komme med et par bud på, hvad jeg med baggrund mit kendskab til børn og unge vil tro, der sker, når skolerne bruger sociale medier. Så det er planen for oplægget. Og den her virker altså ikke på min, den virker over på den her, så nu vil jeg ikke stå og få plads til den. Inden jeg sådan kaster ud i det der er oversætter det der program for mit oplæg, vil jeg lige give jer sådan en lille baggrundsviden om, hvad er det så for nogle data, jeg præsenterer, eller jeg baserer alt det, jeg står og siger på. Og det er egentlig sådan 6 års kvantitative feltstudier, kan man kalde. Jeg har lavet virtuografi, deltagende observationer, passive observationer, lavet interviews, haft mange individuelle uformelle samtaler, og så er jeg egentlig sådan et spørgeskemassvar fra spørgeskemaundersøgelse i samarbejde med børn og unge, hvor vi fik 2400 kvalitative svar, altså på åbne spørgsmål overvejende fra 12 til 18 år. Så der har også været en del arbejde om det. Så det jeg egentlig gjorde var at... Jeg tror ikke, den sidder så godt fast. Vi ser om ikke den vil sidde. Det jeg egentlig gjorde, og den måde jeg har arbejdet på, det er ved at kaste mig selv ud i det her felt. Kan I så ikke høre den? Ja. Det vil sige, at jeg har oprettet profiler på de her sociale netværkssider, som mig selv, altså som en forsker, der var interesseret i at forstå og undersøge børn og unges brug af de her ting. Og nu sagde Thomas også lige, at der findes ufattelig mange steder på internettet, og jeg har faktisk forsøgt at holde øje med alle de steder, børn og unge bruger. Og det er jo
ret uoverskueligt. Jeg havde taget sammen, at jeg havde 25-30 profiler på forskellige sociale medier på et tidspunkt. Jeg har selvfølgelig ikke udført deltagende og dybdegående observationer på alle de her sider, men jeg har trods alt forsøgt at holde mig sådan orienteret med, hvad er det for nogle sider, bør nogle bruger, for så at koncentrere mig om nogle af dem, de bruger allermest. Det har så været sider som Facebook og Arto, den her periode, jeg har forespillet. Jeg fik så venner, som det hedder på de her sociale medier, men de har jo fungeret som mine respondenter. Børn og unge, som gerne har ville indgå i venskab med mig, har sagt, du må gerne observere min brug af de her medier. Jeg har skrevet feltnoter for at dokumentere min egen sådan forståelse af de her ting. Det var jo, jeg kom jo sådan som en ret, altså jeg havde ikke beskæftiget mig så meget med internettet før, og bare det kan jeg huske at uploade et billede dengang af mig selv på internettet, dengang jeg skulle uploade min første profil i forbindelse med det her. Det var altså grænseoverskridende for mig, så jeg synes, det har været meget godt at også skrive ned af de der, også sådan, hvordan jeg på egen krop har oplevet nogle af de her ting, men også især mine observationer af brugerne og mine interaktioner med brugerne. Så jeg har taget rigtig mange screenshots, jeg kommer også til at se nogle af dem i dag, for at kunne fastholde de her dokumentationer. Så jeg har haft, som jeg også nævnte, en række individuelle, uformelle samtaler med nogle af de her brugere, og det har egentlig været meget sjovt, at det har godt ekstra indlæg i, hvordan det også er, at de unge, de bruger sådan noget som MSN Messenger eller andre chatprogrammer, som sådan et supplement til den måde, de kommunikerer på andre sociale medier. Det er jo meget den her sådan, altså hvis jeg skriver på Messenger eller andre steder med mine venner, så indleder vi samtalen, og så afslutter vi samtalen. Det er godt. Nu så markerer vi lige, hej, nu er vi færdige med at kommunikere. Men de her unge respondenter, jeg hørte, du var bare lige på hårdt, hvad laver du? Jeg sidder lige her på mit kontor, og jeg skriver på en artikel. Nå, okay, og så lige pludselig, så hører man måske ikke mere, og så kommer der igen et spørgsmål. Fordi at samtalen er på en eller anden måde hele tiden i gang. Vi kommunikerer jo løbende, og det er sådan, at unge kommunikerer med hinanden, og det er meget godt indlæg i, hvordan de her medier indgår i hverdagslivet for unge. Så har jeg også brugt nogle af de muligheder, der er på de her sociale netværkssider til at indsamle data. Det er jo også noget, jeg kun kan anbefale jer. Hvis I gerne vil vide noget om det, så brug alle de muligheder, der allerede er på Facebook eller nogle af de andre sider, hvor de unge er til stede til at få trukket nogle data eller noget viden ud. Jeg havde en lidt anderledes tilgang til indsamling af spørgeskemaer. Det var jo, som jeg sagde, et kvalitativt spørgeskema. Det vil sige, mange af spørgsmålene var åbne spørgsmål. Der var ikke så mange sådan foruddefinerede kategorier. Og den her spørgeskemaundersøgelse tog udgangspunkt i at få de unge til at finde nogle konkrete eksempler fra deres profiler og nogle konkrete oplevelser, de har haft på sociale netværkssider. Så for eksempel blev de spurgt, hvad er den seneste kommentar, du har modtaget på et af de billeder? Og der ville respondenten så typisk være over og finde et eksempel på sin profil, kopiere det ind, efterfølgende angive, hvem kom den her kommentar fra, og hvad synes du som en kommentar? Og det var sådan lidt interessant, fordi på den måde, i stedet for når jeg interviewer unge, så er de måske svært ved at sige, hvorfor er det, vi gør, som vi gør, hvad synes vi egentlig om det, vi gør. Men vi så konkret herover for det konkrete eksempel, så begyndte jeg at reflektere på en anden måde. Der var en pige, der fik at vide, en 15-årig pige fra en bekendt fik at vide, eller fik en kommentar på et billede, hvor der stod, skat, du er bare så smuk, jeg elsker dig hele mit hjerte, du er virkelig noget helt specielt. Og pigen kommenterede så at blive rigtig glad og lidt smiret, da det var et billede af mig selv. Dejligt, når folk skriver sådan til mig, det betyder næsten lige så meget, som når du siger det direkte. Og på samme måde indsamlede jeg andre, sådan, hvad var den seneste besked, du fik? Så du spurgte de her respondenter for at få et indblik i, hvad skriver de typisk til hinanden. Men jeg spurgte også, hvad var den bedste besked, hvad var den værste besked? Giv et eksempel på en god oplevelse, giv et eksempel på en ubehagelig oplevelse, for på den måde at få deres egne oplevelser klarlagt. Jeg forsøgte så at danne et overblik over alle de her mange spørgeskema-data ved at bruge sådan et datasoft software, et program, der hedder Invivo, til simpelthen at sidde og hvor man kan lave sådan, hvor man på en måde mere kvantitativt kan behandle sådan nogle kvalitative data. Så jeg var for eksempel igennem alle svar på spørgsmål 4, som var opfølgning på spørgsmål 3, hvorfor bruger du de sites, altså de sider, de unge havde angivet, at de anvendte. Der puttede jeg simpelthen alle svarene ind, og så gik igennem en for en
hvad har de sagt her, og kunne begynde at se nogle mønstre. Jeg har også igennem de her koder og kategorier over flere gange, og fik sammenlagt nogle kategorier for til sidst at ende ud med en række årsager til i det her tilfælde, ifølge de unge selv, at de bruger de her sociale netværkssider. Så det var sådan kort, så vi ved, det er de her ting, jeg baserer det, jeg siger på. Så inden jeg sådan rigtig går i gang, vil jeg også sige, at unges brug af sociale netværkssider og sociale medier generelt er jo et virkelig komplekst felt. Der er mange aktører på spil, der er mange diskurser på spil, der er mange symbolske elementer osv. Jeg prøvede i forbindelse med min PhD-afhandling at lave sådan noget, sådan en lille brainstorm her, det hedder Messy Situational Map, tror jeg det hed. Og det var sådan her, at man får alt det, man har en indflydelse på, når børn og unge sidder i en helt konkret situation og bruger sociale medier. Så betyder det noget, hvilken internetforbindelse de har. Det betyder noget, hvor de er henne. Det betyder noget, hvad deres forældre siger, de må gøre. Det betyder noget, hvilke rammer skolen har sagt, der er for internet. Det betyder noget, om der er nogle sådan bestemte ting fra nyhedsmedierne. Der er rigtig mange ting, der har en indflydelse på de her konkrete ting, børn og unge gør. Jeg blev lidt mere ordnet i en anden analytisk øvelse, jeg lavede, hvor jeg prøvede at klarlægge nogle af de kontekster, kan man sige, eller nogle af de fremtidende aktører og diskursive fællesskaber, der er omkring børn og unges brug af sociale medier, hvor man kan sige, der er jo deres hjem og deres mor og far og deres familie som en kontekst, de også kan forholde sig til. Der er også skolen, der er også deres fritidsliv osv. Og der er også noget som de kommende arbejdsgiver, der måske for unge i dag, for de her 12-18 år, virker som sådan en meget fjern kontekst at forholde sig til, men den er der sådan set egentlig også. Så sådan nogle ting skal vi også tage højde for, at de har en indvirkning. Men hvad er det så egentlig, der motiverer børn og unge til at bruge de her sociale medier? Det er selvfølgelig ikke overraskende sådan noget som menneskeskaber. Og langt de fleste i min undersøgelse her har også sagt, at de bruger de her sociale netværkssider for at kommunikere med deres eksisterende venner. Den næste højeste kategori var det at få nye venner. Eller få nye venner eller bekendte, kunne man også sige. Altså kommunikere med nogen, man ikke kender. Mange fremhæver også det her med, at det er jo for at vedligeholde kontakt.